kommer til at betyde, at, at vi for at stoppe den her smittekæde, der nu er herude, simpelthen er nødt til at drosle ned på de menneskemængder, der hele tiden kommer ind. Så det betyder, at vi er nødt til at lukke alle indgangene af, fordi det er ikke kun der, hvor folk kan købe øl og beværtningerne osv. Det er også bare, fordi folk gerne vil gå tur herude osv. Og vi kan ikke være her selv, fordi det simpelthen er så mange mennesker. Så nu prøver vi lige at lukke ned indtil videre, i hvert fald til den 30. Og så må vi se og følge selvfølgelig resten af Danmarks og myndighedernes fordringer. Og hvad gør I praksis? I lukker hovedindgangen? Vi lukker alle indgange med hegn om skilte, og nogle af dem vil blive bemandet, dem som der er allermest pres på. Og så prøver vi simpelthen at holde folk ude på den måde, ja. Og nu står vi og siger til folk, at de skal se at skynde sig, hvis de skal nå at have en klump med. Ja, hvad forventer I, der sker med hashmarkedet, mens I holder lukket? Jamen altså, jeg vil sige, de andre gange, vi har gjort det, så plejer det at være sådan, at folk finder en noget ryge alligevel. Det er jo derude. Ja. Det er ikke kun herinde. Nu er det jo svært at spære hele området af. Hvad gør I ved det? Vi prøver så godt vi kan, og så tror jeg, at vi tager det, som det kommer. Og det kan ikke blive perfekt, måske første omgang, men så revurderer vi i morgen og ser. Jeg har hørt noget med, at der skulle gå patruljer rundt. For os, og så sige til folk, at de må godt gå i. Ja, når vi har fået nogle hegn op og så videre, så tror jeg, at vi må gå rundt og ligesom med nogle skilte og sige, nu har vi lukket ned, og så kan I godt finde et andet sted at hænge. Så, Sinka. Hvor langt er det der? Mange fryder! Nej! De kommer aldrig!